Hej Svangs, og velkommen til den her video. Nu skal jeg nok lige gå i 5 mode. Hej Svangs, og velkommen til den her video. I dag skal vi spille noget mere Skyblock. Og det skal vi, fordi der er nogle ting, jeg gerne vil vise jer. Og den første ting, det er det her hus her. Det er en af mine venner, der har bygget den. Det skulle vist forestille sig at være sådan et gammeldags hus. Han har vist brugt nogle ret gode materialer, skulle jeg vist mene. Har kostet lidt. Og så er der simpelthen sådan en dejlig altan her, som bare lige kan... Ja, okay, nu må vi sikkert ikke gøre noget. Men jeg synes, det er et dejligt hus. Det er sådan lidt en rundvisning. Så er der Iron Golem. Den er ny. Den har jeg ikke set. Og en AFK-maskine, som er god, fordi at den ikke koster meget. Så kan man bare stå her. Og ja, den skal jeg nok lave i næste episode eller sådan noget. Og så er der alt muligt her i. Det er lidt meget. Men så er der en spawner der. Åh, perfekt, der spawner en. Så ryger de ind i laveren. Og ja, så ryger de ellers bare ned i hopperne og ned i kisten. Næste sted, jeg gerne vil vise jer. Ej, det er ikke som sådan en rumvisning. Jo, det er faktisk en rumvisning. Det er hotellet. Det er mega grimt. Men det er faktisk, jeg er faktisk stolt af mig selv inde i det. Og der er det cobblestone farm. Og jeg har fået en ny pickaxe. Efficiency V, Unbreaking 3, Fortune 3. Og så har jeg min bedste bue, Power V, Flame 1, Unbreaking 2, Infinity 1. Og jeg mener nok, jeg spiller i 1,8. Ja, det gør jeg. Så har vi beacon her, som gør sådan, vi har hast og speed i noget tid. Og ja, jeg kan ikke helt få noget at opgradere sådan noget, fordi det er bare en skovl til. Så ja, det snakker vi ikke mere om. Ja, godt. Og så har jeg sådan en lille kiste her, fordi jeg var i gang med et forsøg her. Det gik mindre godt, men ja, det var det er. Og så har vi ko og kyllingespawner. Ja, der spawner en ko. Det er faktisk noget, vi lige kan bruge. Yes. Yes. Og så har vi herinde. Kommer der lys ind fra et eller andet sted? Jeg håber, der spawner et eller andet. Æderkoppe og skeleton spawner. De virker sådan her. Bum bum. Og infinity, det gør altså sådan, jeg kun skal have en pil i mit inventory. Ja. Så. Og jeg er også i gang med et projekt sammen med min anden ven. Noget jeg har fortalt på mine streams. Som er sådan en lille smule hemmelig. Og så har jeg været i gang med at prøve et forsøg på en zombie farm her. Og en skeleton og creep og alt det der nu. Hvor de så ryger ned i lava og alt muligt. Men det har jeg også i hvert fald forsøgt på. Så er der på kurbanen. Og jeg ved godt, den ser nem ud. Den er bare heller ikke helt færdig nu. Så det er sådan, hvis I lige tænker, at den ser nem ud. Men den er også lidt svær med speed, jo. Ah! Og det skader faktisk lidt, den er. Ikke ret meget, fordi nu har jeg fire protection og sådan noget. Jo, rig mand. Så skal man så hoppe dernede. Ja. Og det mister man så lidt liv på. Okay, men det var i hvert fald lige det. Så, ja. Ja, lad os gå op og kigge på nogle af de her etager. Herinde bor Lasse. Og han har ikke kigget den der. Det var en bog. Vi kan lige spoil den. Har han noget på postkassen? Nej, det har han ikke. Prøv at se her. Hej Lasse.
Du blev så lavet en postkasse, så vi kan sende breve og sådan noget. Så du hurtigt blevet slave en hurtigt. Kig på næste side for info om byen og meget mere. Fortsæt god dag. Byen, det får jeg ikke noget at vide om lige i den her episode. Det kan være, det kommer i næste episode, når jeg har fået lavet noget mere. Ja. Og det her, det er simpelthen mit sted. Det er jeg også ret selv meget fan af. Ja. Jeg er fattig, så. Okay. Men ind i kampen. Hvis vi så går på første etage. Der bor Toby. Lille Toby Dobby. Eller Sebik.dk. Og han har ikke nogen ting, fordi han har sat lås i kisterne. Men det kan jeg også godt forstå. De vigtigste kister. Og så har han sådan en hel masse ovne derovre. Så. Yes. Og så har vi nogle ovne her. Og spider eyes. Og det her, det er kantinen. Bare lige by the way. Lad os prøve lige at egentlig kigge på AH, fordi der var nemlig et eller andet, jeg skulle købe. Jeg kan bare ikke lide, what the heck. Grisespawner. Roaring once place that you cannot mind this block. Uha. Blaze, chicken, chicken spawner. Jeg kan godt bruge en kospawner, ja. Men det har jeg ikke. Bye. Bye. Okay. Men så er der så også andre projekter, vi skal i gang med. Yes. Nå ja, vi skal forresten lige op og hente den. Nej, det er ikke nu, vi gør det. Jo, vi kan begynde med det. Jeg tænker bare, vi bruger den her pickaxe lige indtil. Vi skal nemlig have lavet noget ind i nether. Yay. Nether. Og jeg hader, når man altid bugger. Nå. What? Okay. Men det her, det kan man sælge for en ret god pris. Swordbreaker has activated. Holy shit. Ej, helt seriøst. Det er jo godt, det her. Ja, så når vi får stacks af det, så kan vi vist sælge det til 100, tror jeg. Så det er jo faktisk en rigtig god pris. Ja. Joho. Jeg ved ikke lige, hvor det der lava, det kom fra. Nå, lige meget. Men nu skaffer vi lige noget af det her. Yes. Så kan vi lave en hel tunnel her. Nether er ikke altid godt. Ej. Nej. Min ting. Nu håber jeg, at jeg spawner en sammenstød, så jeg kan komme ned og nups mine ting. De var for uheldige, det der sker der. What? Jeg skal jo hente mine ting for filen.
Åh, oh, nej. Kom nu. Det er den her vej, jeg går. Okay. Jeg kan sagtens hoppe ned på en eller anden besynderlig måde. Det må ikke lige spawne mine ting. Jeg skal lige huske. Åh, oh, nej, det er ikke godt. Okay, jeg tror faktisk godt, vi kunne parkour, hvis det var, men lad os lade være med det. Det går aldrig godt, når jeg laver et eller andet. Det skal simpelthen altid gå galt, hvis jeg fejler det her jump, vi går. Jeg bliver så... Det er så stille. Nå, går vi bare herover af. Jeg tror lidt mine ting, de despawner. Det er lidt noget lort. Nu håber jeg det i hvert fald ikke. Ja, det er nemlig derfor, jeg gjorde det. Ja! Jeg kan få mine ting! Jeg får mine ting. Nej, hvor lækkert. Nej, hvor lækkert. Super. Ej, kom nu. Nej! Glem det. Glem det. Ikke mine ting. Jeg håber virkelig ikke, den clear. Ellers bliver jeg nødt til at bare hoppe ned. Jeg hopper. Yes! Ja, hvor er mine ting? Super. Se, det gik jo mindre godt. Lige nu har jeg lyst til at hoppe ned i lavet. Det gik umiddelbart ikke så godt. Ligger mine ting? Jeg må da bare håbe på, at vi kan finde mine ting. Kom så! Ja. Godt nok. Let's go. Så jeg har lige mistet alt, hvad jeg har. Keep mem. Det kan først tage 12 timer. Hvorfor tager jeg altid det kit hver dag? Ja, jeg har faktisk noget gear op i kisten, ja. Nå, ja, okay, så er det heller ikke helt. Så er jeg heller ikke helt død. Men det var det i hvert fald meget skidt alligevel. Og jeg er pisse syg, for at sige det rigtigt. Og det er jeg ked af, hvis jeg tisser på et sukkermad. Men det er jeg. Så ja, det er der ikke rigtig noget at gøre ved. Men nu skal du høre her. Du skal rigtig mange tak for at sidde og se med i den her video. Husk at smide et like. Husk at abonnere på min kanal. Og så ses vi bare næste gang. Husk også at skrive ned i kommentarerne, hvad jeg skal bygge ind i byen. Eller hvad jeg bare eventuelt skal bygge her på Skype-bloggen. Og så ses vi næste gang. Hej hej.